Ja, og når nervecellen den er i hvile, så skal den gerne være negativ indeni og positiv udvendig. Det er polarisering. Og så når der er et nervesignal, som der bliver sendt, så bliver nervecellen depolariseret. Og natrium det sendes så ind gennem natriumkanalerne, og så bliver den sådan forholdsvis positiv. Og lige herefter så sker der en repolarisering, hvor kalium sendes ud af cellen, og det sker så for at genskabe hvilemembrans-potentialet. Og så når nerveimpulsen den når den præsynaptiske endeterminal, der sendes signalet så til den postsynaptiske membran, og det sker så på samme måde som når signalet det skal sendes til den næste nervecelle. Kaliumionerne de siver ind i nerveenden. Og herinde der ligger vesiklerne så, hvor kaliumionerne de bevirker, at vekslerne tømmer deres indhold af acetyl ud i synapsespalten og sætter sig på receptorerne, der så åbner sig. Og så kan natriumsulfid i den der ind i den postsynaptiske membran, der så depolariseres. Og så enzymet acetylcholinesterase findes så i synapsespalten, og det spiller så acetylcholin til acetat og cholinmolekyler, som så indbindes til receptorerne. Og enzymet det sørger så for, at acetylcholins virkning det kun var en kort tid, så ionkanalerne de så igen hurtigt lukkes.